Philip Rasmussen, på vegne af hele klubben. Først og fremmest stort tak for de mange år indsats i flere omgange. Hvordan var det at skulle sige farvel nu her til de fans og de folk i klubben, som du har gået op og ned af i mange år? Jamen det er selvfølgelig aldrig sjovt at sige farvel til nogle folk, man holder af. Jeg har været utrolig glad for den tid, jeg har været her i klubben, og det har været nogle dygtige trænere, jeg har haft med at gøre, nogle dygtige medspillere, som har betydet meget for mig, så ja, det er vemodigt at stå her nu, men samtidig så glæder jeg mig også til at prøve noget nyt. Ja, du skal jo nemlig prøve noget nyt. Næste stop er Oklahoma i USA. Hvad håber du på, at det eventyr kommer til at bringe? Jamen, jeg kommer til et nyt land og en ny liga, og forhåbentlig så kan jeg både udvikle mig som både person og som fodboldspiller, så det er noget, jeg ser frem til.